Hej folk, og så velkommen til. I dag spiller vi lidt RimWorld. Det er en modded udgave. I lagde nok mærke til, at den tidligere serie, den stoppede lidt brat. Og det var fordi, jeg lagde mærke til de sidste afsnit, der var faktisk noget galt med optagelserne. Det var ligesom, at det begyndte at hakke i lyden på en eller anden måde. Og så havde jeg faktisk ikke lyst til at fortsætte den. Så jeg har valgt at stoppe den der, og så det var det. Men jeg spiller nu med et zombie mod, Zombie Apocalypse. Det vil sige, at der kommer zombie horder, og ja, det bliver faktisk rigtig spændende at prøve. Jeg havde i forvejen sat optaget en lille time, men jeg kunne bare forstå, at der kom nogle horder eller noget. Så fandt jeg ud af, at der var bare et eller andet fejl, men så ja, der var ikke nogen angreb. Men jeg spawner nu heroppe i sådan en bjergside her. I kan se, der er masser af bjerg her, og jeg spawner her i midten, lige her omkring. Og jeg synes faktisk, det er rigtig godt, fordi som I kan se, så har vi sådan en U-format, der er lukket af, vi kan indtage. Tænker, at vi kan enten lave et eller andet heroppe, hvor vi laver en gang, tvinger zombierne ind igennem. Eller lave noget hernede, jeg ved det ikke helt nu, men i alle fald så tror jeg, jeg tænker, at jeg får det lukket af ret hurtigt. Det kan godt være, at jeg bare skal starte med at lave en simpel aflukning af det her, så man så, det bliver alt for avanceret. Men ja. Jeg synes, vi skal prøve at komme i gang. Så jeg tror ikke, de er faldet ned i nogle kargrupper, så man kan lige få sat det her ind. Så det træ må de tage. Det må de benytte sig af. Det må de også benytte sig af. Sådan der. Alt det stil, der må de benytte sig af. Det er dårligt, det gider jeg ikke, at de skal overfald i. Sådan der. Hvad er der mere? Der er vist ikke mere. Jeg har alt silver og alt det der. Så starter vi sgu bare. Jeg kom lige der. Nå. Hvad er du? Som I kan se, så sådan en lidt anden version af plejerspillet, det er 1,9 i stedet for 0,9 i stedet for 0,11. Og det er simpelthen, jeg kunne ikke få zombie mods i ikke på 0,11, så det er 0,9 mod, du spiller her. Men shooting, det er du ikke så god til. Du er rimelig god shooter. Du er ikke så god. Du skal jo så have den der. Du tager den der. Eller bruger du til lige 3, bruger du 3. Ja, du får bare den. Du får den. Alt det der må jeg bruge. Og alt det der må jeg bruge. Sådan. Som sagt, vi skal build a room. Så vi skal bare i gang med at lukke noget af. Structure. Vi skal have wood. Vi lukker af her. Så laver vi et rum. Rundt. Og vi skal have op. Vi skal have seng, furniture. Det skal være rundt. Det skal være 1, 2, 3. Ja, det tror jeg faktisk er det. Så er det bare i gang. Jeg skal se, har vi noget compact seat? Der. Det må jeg godt mine af. Der er noget der. Hvad har vi der? Der skal vi med. Der er faktisk en masse med hernede. Har vi mere stil rundt omkring en tag. Der er noget derinde. Noget deroppe, men det venter jeg lige med. Ja. Det vigtigste er simpelthen bare at få bygget det her defense her med det samme. Ja, det er faktisk en fin sted hernede. Men jeg glæder mig lidt til at se hvordan zombierne reagerer på os. Hvor svært det bliver. Nå, vi skal lave nogle steder, hvor de må lægge ting. Det er ikke hjem, det der. Eller ikke hjem. Det er herovre, det er hjem. Sådan der. Stockpile. Nedtil, så kan vi... Hvad skal vi gøre? Det var her. Sådan der. Har vi stadigvæk lægge alt vores lort.
ellers chums. Zombie corpses, dem vil vi ikke have herind. Men vi skal have noget power op. Jeg tænker, vi skal i gang med noget solsystem med det samme bare. Zombie virus active. Okay, the zombie virus is active. Zombie hordes might be drawn to your colony. Any human bitten. Okay, så zombier de er faktisk allerede aktive. De kan begynde at komme lige nu. Spændende. Men vi ville have sådan rimelig godt udseende, hvis de skulle komme. Og jeg tænker, hvis du letter røven og kommer i gang med at lave noget. Skal jeg også lade til at lukke af. Så skal vi have lavet noget security. Hvor jeg skal vente med det lige. Ja, det skulle til at gå fint der. Jeg vil ikke have dem til at rende dernede i stil. Hvis vi skal have dem hårdere. Piano kalder vi dem her. Vi er zombie. Nå, nu er vi jo lige her i starten. Vi skal... Kom, det kan gøre det. Construction, det kan vi godt sætte nogle flere nogen til. Mining, det kan vi godt sætte nogle flere til. Repairing, det må jeg alle gerne gøre. Ja. Sådan. Jeg håber, vi når at få den lukket af, inden zombierne kommer. Jeg ved ikke, hvordan den ser ud, eller om vi får en warning inden. Det ville være fair nok, hvis vi lige fik sådan en warning, at zombie outbreak has begun. Godt, der kommer stål der. Super. Det er nok fordi vi mangler wood. Ja. Orders shop wood. Plant cutting. Altså, er det ikke nogen shopping wood? Det ved jeg faktisk ikke. Det ser lidt anderledes ud nemlig nu. Construction. Og sådan en plankløring, så der flere på det. Ej, nu er det til begge to lige sådan helt... No defense, jeg er fandme ret i. Hvad? Ja. Du er okay. Fight scar. Jeg ved ikke helt, hvad jeg er glad for, at jeg får folk ind, der... Nej, muligvis er inficeret. Det skal man passe lidt på med. Nej, I kan godt fisse af. Jeg vil faktisk gerne, hvis du bare begynder at portrere. Hvad hedder du? Du hedder Redra, så du skal ikke mine. Uh-oh, det er noget. Må
nok. Psychotic Rampage. Ja, så må vi sætte det til at dø. Åh, fuck. Nå. Du kan lige så godt angribe med melee. Draft. Melee attack. Draft. Melee attack. Godt. Undraft. Undraft. Og så skal vi have lavet en seng mere til... til hende der, så hun kunne blive rask. Nej, vi laver en scrub til medical, den der. Rest and heal. Så kan hun komme i gang med det samme battle. Godt. Ja, det går da ind og... Okay, 53% chance. God kvalitet. Fino, fino. Det skal nok gå. Miner is fully healed. Yay! Godt. Skal vi bare have nogen til at gå i gang med at få lavet eller få hakket de her træer? Vi skal bygge der defense med det samme. Det er det vigtigste. Altså, nu må vi lige vente med at mine. Det er... Jeg tror også godt, vi kan gå i gang med at lave noget, noget security. Sæt to turrets derude. Jeg tror, vi har nok sten. Eller nok steel, jeg tror. Der er i hvert fald rigeligt derude. Ja, godt. Det er rart at se det her. Hvad fanden er det? Boomrat. Det har jeg ikke set før. Sandbags. Sådan der. Der er ikke været nogen zombier, der er kigget forbi nu. Det er fint nok. Godt. Men vigtigst alt, de kan holde strøm dem der. Jeg tror faktisk bare, at jeg automatisk begynder at sætte nogle flere batterier op, fordi vi får sgu brug for det. Jeg var lige mellem morgenen, så folk kan komme hjem. Så, lige sådan en power conduit der, så kører det. Ja. Jeg ved faktisk ikke, om det var bedst at lave et eller andet den vej rundt eller den vej rundt. Jeg tror faktisk, jeg lukker af her. Og så lader jeg dem komme den her vej rundt, fordi hvis jeg vil, så kan jeg jo faktisk lukke af her og have alt det her også til mig. Det var muligvis en vej. Altså simpelthen bare lave en stor turret wall herovre, som bare nakker alt, der kommer herovre. Jeg tror, det var en god idé. Ja. Batterien de lader langsomt op. Tror jeg da. Jo, stort. Så sker lidt der. Og når vi får tab, eller for at bygge dem der, så skulle der også ganske lidt mere. Men det er fordi, de løber tør. Okay, nu kan vi godt begynde at mine igen. Sådan, så sætter dem to af dem til at mine. Og det er bare nede i gang. Super. Nå, vi kunne jo mine lidt mere herover. Det er også tættere på. Sådan der. Jeg synes, at der er en del herover i den her del her. You have detected the cluster of cargo pods crashing nearby. Der er noget abekød der.
Okay, det kan vi jo lige så godt få haulet hjem. Det kommer du til at gøre med. Så kommer du til at holde mere. Det går du selv i gang med. Fino, fino. Det ser ud til, at det er et godt sted, der får masser af sten, hvad er det? Måske skulle vi begynde at lave et sted, hvor vi kan lave noget mad. Hvor skal det være, man? Jeg tror simpelthen bare, at jeg laver en bygning herovre så. Så laver jeg et kølerum herinde, hvor man kan sætte ting i. Production, så skal jeg en cooking stove. Den står lige der. Og så laver jeg en zone her. Der ligger alt med. Ja. Det vil sige clear all, og så tager vi... Vi kan godt have... Jo, vi tager Animal Corpses... nej, den ligger vi lige udenfor. Så tager vi Food. Food, der ja. Raw Resources... Nej, det skal vi ikke have. Sådan der. Clear all Animal Corpses. Og der. Animal Corpses og Food væk. Yes. Fordi så har vi et sted, vi kan begynde at lave mad og producere noget. Og det minder mig om, vi skulle også til at lave en growing zone. Jeg tænker, det er et fint sted her. Masser af lys. Ja, potato, det er sgu fint. Så med det samme, så kan vi lige så godt lave noget cereal. Få noget medicin. Yes. Sådan. Den kan vi da lige så godt sætte i gang. Simple meal. Monkey meat. Ja, ja, de får sgu lov til det. Vi skal lave noget på den floor her, bare lige for at holde det sådan lidt rent. Så skal vi til at lave et sted, de kan spise. Ja. Men det var det for det her afsnit. Som I kan se, så har vi fået startet sådan rimelig godt op. Zombie Outbreak er ikke kommet endnu, der er ikke kommet nogen. Vi er i hvert fald klar til, hvis de kommer, så... Ja, så mener jeg starter sådan lidt.